oppe mere til, men bagud i 2 i andet. Frigjort. Spiller knap, så frigjort nu mere til. Men der skal spilles mere, hvor der er plads. Så kommer der alligevel lidt Ramon på tavlen igen. Det er op ad bakke for Mirta. Specielt når første serven ikke rigtig fungerer. Svinger lidt mere igennem med skuldrene også, men hun ser godt nok træt ud. Det er bare om at finde mærket hurtigt. Så glemte hun det lidt igen.